Nu skal vi prøve en strikketeknik, som de fleste, når de ser den, tænker, uha, det ser godt nok svært ud. Men det er det faktisk slet ikke. Det er noget nemmere, end man lige umiddelbart tror. Det drejer sig om, det er vævestrik. Eller hævemasker bliver det også kaldt. Det er en måde at strikke på, hvor man strikker med flere farver, men man strikker alligevel kun med én tråd på fingeren ad gangen. Og nu skal jeg vise jer, hvordan. Det her er grydelapper, og effekten kommer rigtig flot frem her, fordi der er brugt et farveskift garn og et ensfarvet garn. Men det kan også være som i min jakke her, hvor det er to ensfarvede tråde. Vævestrik kan give utrolig mange kombinationer, men nu starter vi med den helt enkle, så I kan se, hvordan det foregår. Når man strikker vævestrik, så strikker man i det her tilfælde udelukkende retmasker. Og nu har jeg strikket lige lidt her, for vi er i gang. Og så starter vi vores mønsterpinde med den flerfarvede garn. Det vil sige, så det er denne her, som skifter farve. Og det er den eneste, jeg har på fingeren. Jeg tager en vrangmask løs af, for at få en ensartet kant herude. Når man skal tage en vrang løs af, det er et spørgsmål om, hvilken vej man skal sætte pinden ind i masken. Altså en vrang løs af, så var det ligesom om, jeg skulle strikke en vrang. Havde det været en ret løs af, så skulle jeg den vej ind. Men en vrang løs af, sådan her. Så er vi klar til den første maske her, efter vi har taget en vrang løs af, og den strikker vi med den flerfarvet, en ret. Og så skal vi igen tage en vrang løs af, sådan der, og med tråden bag ved arbejdet. En ret og en vrang løs af. Det vil sige, at når den skal løs af, man strikker ikke masken. Man flytter bare masken over og vrang. Så er det simpelthen måden, vi stikker pinden ind i masken fra denne side her. Skiftevis en ret og en mask løs af. Og så fortsætter vi hen til den sidste maske. Så kommer vi hen her til sidste maske. Og igen for at få en ensartet kant herude, så undlader jeg at strikke den sidste maske, så jeg vender strikketøjet uden at have strikket den sidste maske. Sådan der, så skal vi lige have tråden her ind imellem. Og så er vi klar til at strikke tilbage. Og nu er vi altså på vrangsiden af arbejdet. Og så strikker vi igen en ret. Og så skal vi have en vrang løs af, men denne her gang skal vi have tråden foran arbejdet. Altså ind mod os selv, og det er fordi vi arbejder nu på vrangsiden. Så tråden skal ligge ind mod os selv. Så igen en ret og en vrang løs af, tråden foran arbejdet. Sådan der. En ret og en vrang løs af. Sådan der. Og igen, vi fortsætter pinden ud. En ret og en vrang løs af. Så er vi her ved enden af vrangsidepinden. Og vi strikker igen en ret, og så tager vi den sidste maske løs af, sådan der. Så fik vi strikket to pinde med vores farveskift garn, og nu skal vi så over i vores ensfarvede garn. Så igen har vi kun én tråd på fingeren, og her starter vi igen med en vrang løs af, og så er det simpelthen ret hele vejen over. Så alle masker ret hele pinden ud. Det er da nemt. Nu har vi strikket ret hele pinden hen, og vi fortsætter helt ud til sidste maske. Så alle masker ret. Sådan her. Så er vi klar til vrangsiden. Og det er sørme også en ret maske, vi skal have gang i. Men allerførste maske tager vi vrang løs af, og så ret hele vejen tilbage. Og nu har vi jo kun ensfarvede masker på pinden. Og på vores vrangside har vi nu strikket ret hele vejen hen, og vi fortsætter helt ud til sidste maske. Ret hele vejen. Disse fire pinde, det er det, der ligesom danner mønstret. Så nu er vi klar til en ny omgang med den flerfarvede. Denne her. Samme måde igen. Første maske vrang løs af, og så strikker vi en ret. Og tager en vrang løs af, og vi er jo nu på ret siden, så tråden skal være bag ved arbejdet.
Noget, man skal huske for at holde styr på det her mønster, det er hele tiden den samme maske, der skal strikkes ret, når vi kigger lodret ned. Så kan vi se, det er den, vi har strikket ret hele vejen ned igennem. Og det er jo simpelthen, fordi vi strikker først to pinde med en farve, og to pinde med en anden farve, og når vi så løfter masken over, så er det den farve, der bliver trukket med op igennem, der giver det her en flotte struktur. Så sådan kører man på fire forskellige mønsterpinde, danner det her flotte vævestrikmønster. Jeg håber, det her gav dig mod på at prøve at lave vævestrik, for det er faktisk ikke så svært. Og der er utallige kombinationer. Det kan flettes sammen på så mange forskellige måder, og det er hele tiden med den samme udgangspunkt, at man har kun én mønsterfarve på fingeren ad gangen. Rigtig god fornøjelse med jeres projekter.